Hej, så er det fredag i sommerferien, og jeg er taget i skoven. Jeg er taget ud til Tandlægesøen, hvor er utrolig smukt. Men for også at fortælle lidt omkring videoproduktion med udgangspunkt i en video, jeg har lavet til Thisted Forsikring i forbindelse med Danmarks Ryggrad. I forhold til projektet her med Danmarks Ryggrad, så var processen det, at Rasmus, der er kommunikationschef hos forsikringen, ringede og spurgte, om jeg ikke ville komme til et møde, og fortalte om, hvad det var for noget, de gik og tumlede med, og hvad temaet var for årets Danmarks Ryggrad. Og da temaet var fællesskab, jamen, så gik jeg også selv og jammede lidt på det, inden jeg kom ind til mødet, men så satte vi os sammen, tre mennesker fra forsikringen og mig, og snakkede om, jamen, hvad er det, vi kan lave? Og så gik vi i gang med whiteboardet og tænkte, hvad skal vi lave? Og vi kom ret hurtigt frem til, at temaet skal være noget med stillstand versus bevægelse, og det skal være, at man skal kunne se steder i stillstand uden mennesker, og så se kontrasten, når stedet bliver taget i brug af mennesker, der er sammen i et fællesskab. Så der skrev vi ned, hvad det var, vi ville have, og i grove træk sådan lige, hvad det skulle handle om. Og så gik vi faktisk hver til sit Thisted Forsikring, gik tilbage og skrev en speak, og da jeg fik speaken, så skrev jeg en hurtig drejebog, hvor jeg beskrev de scener, der hang sammen med speaken, og hvor lang tid, der skulle bruges på det enkelte. Og så gik jeg i gang med at finde locations. Så når vi har dem på plads, locations, så tager vi fat i vores statister. Og til min overraskelse, så var det faktisk ret let at finde statister til det her. Der er rigtig mange, der gerne vil bakke op om Danmarks Ryggrad, og så de skal alle sammen have stor tak, fordi det var fantastisk, at de mødte op så beredvilligt. Vores location her, det er fodboldbanen, og vi er på Lerpøler Stadion. Og jeg ved godt, at som location går, så er fodboldbaner nok, hvad fodboldbaner er. Men altså, selvom AGF synes, at Lerpøler Stadion, det var den ultimative fornærmelse, så siger det nu nok mere om AGF, end det siger om Lerpytter, fordi at stadiet her om bagved er super fint og omgivet af træer ser pænt ud. Selve location og selv vores statister her var jo nogle meget, meget unge drenge. Jeg tror, de var 5 år, så min store drøm om et one take med en bold, der bliver driblet fra midt af linjen ned og til en scoring, hvor efter bolden bliver taget ud af målet og så tilbage mod midt af linjen. Den måtte jeg droppe ret hurtigt. Fordi man kan sige meget om små drenge, men deres evne til at tage imod en besked, det er nok ikke der, den er. Men alt i alt, så synes jeg faktisk, at skuddet det blev rigtig fint, og drengene de var fantastiske til at hjælpe, og de gjorde det bedste, de kunne. Og de fik også scoret et mål langt om længe. Så vi er kommet til shelterpladsen. Eller det er vi ikke, fordi det er selvfølgelig sommerferie, og shelterpladsen er fyldt med campister. Og dem gider jeg ikke at forstyrre. Det er der ingen grund til. Så vigtigt er det her ikke. Det er bare pjat. Men shelterpladsen var lidt en hovedpine, fordi det vi gerne ville, var, at vi gerne ville have en flok glade mennesker, der skulle hygge sig som lejerskole og omkring bålet og måske riste nogle skumfiduser eller et eller andet. Men på det tidspunkt, hvor vi skulle optage, der var vi timer væk fra afvandingsforbuddet, fordi det var så tørt i Danmark på det tidspunkt. Og det gav noget hovedpine. Så jeg var faktisk flere gange ude for at se, hvordan det så ud derude, inden vi skulle filme. Og en af gangene tog jeg min kone med og lå hende være lejerskoleelev. Og så lavede vi en optagelse for, at jeg ville se, om jeg kunne fake et bål, hvis det var sådan, at vi på dagen, hvor vi skulle optage med Nordvestjysk Pigekor, som havde meldt sig frivilligt, at vi fik afbrændingsforbud der. Det var både godt og skidt. Altså, jeg tror godt, at vi kunne have trukket den af sted med et falsk lejrebål, som I kan se her på optagelserne, men det havde ikke været det samme.
Til gengæld så var det jo fantastisk, at Nordvestjysk Pigekor de gad at komme, fordi at de har bare sindssygt travlt. Og der kommer jeg så med en virkelig skamlig indrømmelse, fordi de havde simpelthen været så søde at indsynge midsommervisen ude ved bålpladsen, og jeg havde optaget det, og det lyder smadret godt, og jeg brugte det ikke. Jeg brugte det simpelthen ikke. Det blev i den der korte sekvens, vi har på under et minut til at lave den her film, fordi det må ikke blive for langt. Der blev der simpelthen for mange ting med den fine sang, så det var sådan simpelthen et eksempel på, at man nogle gange skal træffe nogle trælsevalg, når man redigerer video, og den sang, den kom ud. Det var ellers min tanke med den her location, at vi skulle se dem omkring lejrebålet, mens man hørte sangen, og så skulle dronen gå langsomt op, og så vi dreje rundt og se ud over vandet sø og solnedgangen over trætoppene. Det gik ikke. Men til gengæld så blev droneskuddet rigtig flot, og vejret var perfekt. Så alt i alt så var det en god location, og det var en god hjælp, og de var virkelig, de hyggede sig, og det kan man se på filmen, og det er næsten det vigtigste. Så er vi ved Vandesø og ved badebroen, hvor vi lavede vores optagelser. Den primære grund til, at jeg valgte det her sted, det er fordi, at lige nu er solen selvfølgelig hårdt på herfra, men om aftenen på det tidspunkt, hvor vi skulle optage, der går solen ned, sådan at man kan se de mennesker sidde på badebroen og kigge på den lækre solnedgang. Og vi var svinsk heldige med vejret, så solnedgangen var helt perfekt. Hvad der måske var en lille smule tricky, var at det selvfølgelig ikke helt var blevet sommer endnu, og den løbeklub, som havde meldt sig frivilligt, og det er vi bare virkelig taknemmelige for. De synes måske, det var en lille smule koldt at hoppe i vandet. Både første gang, og anden gang, og tredje gang. Så det skal de have stor tak for, at de gjorde. Det var en fantastisk indsats. Jeg ville selv også lave en optagelse udefra selve vandet, så jeg kunne stå lidt længere ude, end de var, og så filme, at de hoppede i vandet. Og jeg kan godt skrive under på, at det var koldt, men så koldt var det heller ikke, venner. Til gengæld, så stod jeg i vand til halsen, og lige akkurat havde så meget overskud, at jeg kunne have mit kamera liggende på skuldrene og så optage. Og jeg er glad for, at jeg havde mine forsikringsmænd med mig, så de kunne se, at jeg gjorde virkelig, hvad jeg kunne, selvom jeg stod med 140.000 kroners kameraudstyr på skulderen i vand til halsen og håbede, at jeg ikke ville falde på alle stenene. Det var lidt koldt, og det var lidt nervepirrende. Og for at det ikke skal være løgn, så blev det faktisk et klip, vi ikke brugt. Så det blev ellers okay. Men locationen var god, lidt kold, og i virkeligheden så var vi også virkelig heldige, fordi ude på badebroen, der var det fantastisk, men lige så snart man kom herind, hvor jeg står, så var luften helt grå af sådan nogle små lede insekter, der bare kom ind over alt. Så da løbeklubben de skulle have flødeboller og kaffe, som vi havde taget med til dem, jeg tror ikke, det var så hyggeligt. Så jeg tror, flødebollerne de kom med hjem. Så, men en god location og en fantastisk løbeklub. Kystvejen mellem Hanstholm og Agger er måske Danmarks lækreste stykke landevej. Og når man er en gammel Mad Max-fan, så er der i hvert fald ikke noget, der sætter tankerne og drømmene så meget i gang, som når man kører alene ud af vejen her mod Hanstholm. Det er et helt fantastisk stykke ødemark, og noget, der virkelig sætter fantasien i gang. Herude havde vi sat en knallertklub stævne for at lave en optagelse, hvor man først ser vejen helt alene, uden nogen på, uden trafik eller noget, og så klipper vi over til, at man ser knallertklubben komme kørende og hygger sig på landevejen. Og der blev jeg simpelthen nødt til lige at lave følgende klip som gammel Mad Max-fan. Jeg synes selv, det var skideskægt, men prøv lige at se her. My life fades. The vision dims. All that remains are memories. I remember a
a time of chaos. Ruined dreams, this wasted land. But most of all, I remember the road warrior, the man we called Max. Ja, jeg ved godt, jeg grinede, og jeg er måske heller ikke den mest avancerede form for humor, men jeg synes, det var skæg, og jeg havde i virkeligheden lang tid gerne ville lave sådan lidt klip der, så jeg synes, det var skideskæg. Nå, men på dagen var vi jo i virkeligheden ikke ret heldige med vejret. Det var noget diset og noget muligt, men jeg synes egentlig, det fungerer godt, og det gør også, at knallernes lygter faktisk nok ses bedre, end de ville, hvis at, det havde været helt skyfrit. Kystvejen var måske vores mest ukomplicerede location, fordi om aftenen, da vi var der, var der helt stille, og der var ingen biler som nu. Og optagelsen foregik egentlig ved, at jeg sad i bagsmækken på en Octavia, og så havde smidt kameraet ud på en gimbal. Og var det sikkert? Det ved jeg ikke, men det ser godt ud, og det virker. Så er jeg rykket til Tvorup for at få lidt mere ro. Fordi man kan jo godt sige, at kystvejen er dejlig, men det larmer. Og hvis kystvejen får mig til at tænke på en gammel Mad Max-film, så må man sige, at Naturstyrelsen får en til at tænke på scener fra Vestfronten under 1. verdenskrig herude i Torup, hvor de flår det hele ned. Det kan der jo selvfølgelig være delte mening om, men jeg trøster mig ved, at Naturstyrelsen siger, at om 50 år, så bliver her pænt igen. Så når jeg bliver 104, så skal mig og min hund herud og gå nogle gode, lange ture. Det glæder jeg mig til. Nå, tilbage på sporet. Når vi havde lavet alle optagelserne, så er det jo faktisk kun klippearbejdet og valg af musik, der mangler. Og da der i den her film jo rent faktisk kun var, dybest set var udgangspunktet, at der skulle være 8 forskellige klip, så var det selve klipningen jo ret let. Og valg af musik, jamen det skal jo være noget, der trækker i følehornen, og det blev det også. Og det var måske også derfor, at midsommervisen måtte gå. Og det skærer mig stadigvæk lidt i hjertet, men sådan blev det. Så det var enormt let projekt at have med at gøre her, fordi at Thisted Forsikring er så ops på, at de også skal deltage og være med, og de var med som assistenter på alle optageaftenerne, så tingene de forløb vildt glat, og når man har så mange frivillige med, eller statister, frivillige statister med, som vi havde, så synes jeg også bare, det er vigtigt, at den tid, hvor de er involveret, skal være så kort som muligt, sådan at man ikke ulejliger nogen med noget, der i virkeligheden ikke er deres projekt. Jeg synes, du skal gå ind og se filmen inde på Thisted Forsikrings Facebook-side, og indtil vi ses igen, så må du have det rigtig godt. Hej hej.